ProTruck er din full service partner, når det gælder totalløsninger inden for intern logistik og transport. Vi har et stort udvalg af brugte og totalt klargjorte kvalitetsgaffeltruck i et bredt sortiment af fabrikater, modeller og størrelser. Derfor kan vi altid finde det helt rigtige værktøj, der matcher lige præcis din virksomheds størrelse og behov, også når det gælder brugt. Når du køber brugt hos ProTruck, sørger vi altid for, at maskinen bliver klargjort. Det gør vi i vores topmoderne værksted, hvor vores specialuddannede medarbejdere sørger for, at din maskine bliver grundigt gennemgået og tjekket ned til mindste detalje. Vi har eget smedeværksted, og vores vaskehal kan rumme selv den største industri- eller containertruck. Den sidste finish får din maskine i vores malerværksted, og du kan vælge lige præcis den farve, der passer til din virksomhed. Det er vigtigt for os, at vi altid kan finde den rigtige løsning. Det giver nemlig god mening, både for dig og for os.